I lang tid har jeg haft lyst til at spille skak, men jeg har ikke kunne finde forening. Men takket være Danas, kan jeg bare gå ind på min app, finde skak i området, og så kan jeg melde mig ind i foreningen. Og jeg får en gratis måned. Det kan sgu ikke blive bedre. Jeg har i lang tid bare virkelig gerne ville på madkursus. Jeg synes bare, det kunne være så hyggeligt. Og jeg vidste ikke, hvordan jeg sådan skulle finde et, fordi jeg bare sådan gået, og så har jeg kigget lidt på sådan plakater i Netto og sådan noget. Men der har bare ikke været noget. Og så til sidst så opdagede jeg, at der var sådan en app, der hedder Danas, hvor man kan finde sådan foreninger. Så nu har jeg fundet et madkursus. Jeg har i helt vildt lang tid godt kunne tænke mig at spille bordtennis. Men jeg har ikke kunnet finde noget i mit lokalområde. Jeg spurgte mine venner, og jeg prøvede at få nogle tips og tricks. Der var bare ikke noget. Så gik jeg ind på appen Danas, og så fandt jeg lige den bordtennisklub, jeg godt kunne tænke mig at melde mig ind i mit lokalområde.